Hvem der er Rasmus? Vi ser vildt søde ud sammen. Ja, han får det til at se sådan noget. Okay, prøv, du er ret pessimistisk. Nej, må jeg godt sige det til dig? Kan det ikke gå nu? Du hørte, hvad han sagde. Der er en, der venter på mig. Jamen, hvem er alt det her? Du tænker måske, det her, det er bare en flaske. Det går nok, hvis jeg smider den ud. Og I har mødt hinanden før? Nej, men derfor kan man godt hilse rigtig pænt på folk, hvis de kommer til dig. Hvor mange har I set dø? For mange. Men du lægger ikke hjemme. I love the